Ja. Jamen, så står vi her ved under The Wharf i Santa Cruz, hvor der er fyldt med søløver. Og min elskede, det er jo lige dig, det her. De er rigtig kære. Der er rigtig gang i lejen. Jeg tror, nogle af dem er lidt legesyge og vil have små børn. Der er en frygtelig larm. Det er torsdag formiddag. Men have a look. Det er simpelthen utroligt. Han vil da gerne. Ja. Der er nogle par stykker, der gerne vil noget. Det er sjovt at komme så tæt på vilde dyr, ikke? Jo. De er jo nok også så lidt samme alligevel. Det tror jeg ikke. Ikke spor overhovedet. Okay. Nej. Det tror jeg sgu ikke. Så er der gang i den.